Det vil jeg nu sige, det kunne en chimpanse gøre bedre. En hver idiot kan sgu da male sådan noget lort der. Det vil jeg sige, det er at tage folk i røven der. Det vil jeg også kunne gøre, det der, det ville. Det vil overhovedet ikke have noget problem med at male noget, der var tilsvarende dårligt. Det vil jeg ikke. Er der nogen, der ved, hvad det der lort, det koster? Nå, hvad koster det store? Så meget som muligt. Alt over 200.000 er godt. Det der. Det koster 90.000. Hvad? 90.000? 90. Det er det ikke værd. Det er det eddermame ikke værd, det er det ikke. Man kan også tydeligt se, at der mangler jo alt muligt rundt omkring. Der er alt for... Prøv at se den flade der, for eksempel, ikke? Der har han jo overhovedet ikke gjort noget som helst, vel? Det har han ikke. Se, den der gule plet der, den mener jeg faktisk ikke bør være der. Se, det var faktisk meget pænere af det. Var det ikke de små, du skulle øve dig på? Hvad? Var det ikke de små, du måtte male selv på? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke, hvad jeg må male på. Der står noget her, mal selv, ikke? Så far og bror mener du? Hernede på det grønne, der kunne man også godt have. Hvis man kan nå dernede, der kunne også lige være sådan en der. Det er faktisk så meget pænt, det er det. Ja, det hjælper. Ja, det hjælper ligesom lidt på det, ikke? Det synes jeg faktisk, det gør. Det er ikke så dumt. Ej, der er noget hvidt. Jeg kan ikke tåle, der er hvidt på malerier. Det kan jeg overhovedet ikke. Det kan jeg slet ikke tåle, der. Ja. Se, så er der kommet en pølse. Jeg synes faktisk, det er pænt med en pølse der. Det synes jeg. Det skulle da godt være der. Ja, den har også lige farve til. Det skal den lige have sådan en dug der. Ja. Det er ikke så dårligt, det er det faktisk ikke. Hvad var det, du sagde, maleriet kostede? Var det 90.000? Før. Ja, før nu koster det mindst 100. Det er ikke dårligt, det er det faktisk ikke. For helvede da. Jeg har faktisk altid drømt om at blive kunstner, og det er jeg. Det her, der er også ligesom, der kunne godt være sådan en stribe ned her også, det kunne jeg faktisk godt. Det er helt tydeligt, det mangler. Man ser, det kommer på, så kan man egentlig godt se, det mangler. Kan man ikke det? Kan man egentlig godt. Se her. Og så bliver den helt glad, ikke? Det er faktisk godt for. Det er hun på øjne på det. Ja, nå. Nå, Christian Tangø, så kan du sælge et maleri til en højere pris end de 90.000 der. Resten af lortet, det gider jeg altså godt nok ikke se på. Det er med noget lort. Det er ikke penge værd, det er det. Hvor er du, Lars? Først en kontanthjælp.